hvor tyndt det ser ud i dag for Svendborg. Det er altså ikke en spiller, der normalvis er en del af rotationen. Ej, det er godt det her på noget Cola. Sikkert et tip-dunk, han får sendt ind. Som faktisk har skudt rigtig sløje straffeprocenter i den her sæson. Og Will Paul fortsætter altså bare. Ja, det er hele repertoiret, han kan. Ja, rigtig godt spænder omkring forsvarsspilleren og laver sit lille skud. Søby for hjørnet. Første træer i aften for Rasmus Søby. Brandskud af spanske Casas. Han har været utrolig usynlig i den her kamp. Ja, det har han. Snitter ellers over 10 point per kamp. Masser af plads til Gert. Okonya fra hjørnet. Han har skudt godt i dag. Damian Okonya, så kommer timeouten fra Morten Hansen. Og Jonathan Smith lige pludselig op. Damian Okonya mellem benene. Og scoring og fejl af Christoffer Gert. Burgess, som lige pludselig har fået tro på tingene. Så går det stærkt, Christoffer Gert. Ja, det er helt sikkert i forsvaret, hvor Randers skal vinde den her kamp. Og små 4 minutter mod Hørsholm er det videre til. Det er godt kørt. Jakob Bang, som holder lidt niveau her til sidst. 10 sekunder tilbage. Og jeg tror ikke engang, de gider at tage afslutningen. Randers Kæmpe er nej. Lægger bolden på jorden. Meget skidt præstation for Randers Kæmpe i den her kamp, der skulle have været en topkamp, men som anden halvleg skrevet frem, det er jo en ren massakre. Svendborg, de vinder eftertrykkeligt med 24 point, 89 mod 65.